altid bare smøre på. Du bare... Du må lige vente til, at den er færdig med, at du må vi se det. Men det er også fint, det er også lige lidt i forhold til, at jeg ser. Det er altså også i morgen. Det er spændende, når han skal døbes. Skal du døbes i dag? Nej, jeg ved ikke. Ja, det er morgen, jeg er døbt længere. Det er kun Athena, der ikke er det. Ja, det er nogle længe. Det passer ikke. Og din røst til vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede herre Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Simon Frisk Vindsen. Forsaker du djævelen for alle hans gerninger og for alt hans væsen? Tror du som bekendelsen lød på Gud Fader den almægtige på Jesus Kristus, hans indvårende søn, og på Helligånden, og vil du døbes på denne tro? Simon Frisk Nielsen, der døber dig i Faderens og Sønnes og Helligåndens navn. Amen. Den almægtige Gud, vor Herres Jesu Kristi far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden og skænket dig søndernes forladelse. Han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu og til evig tid. Amen. Og lad os højt i kor med hinanden. Bed den bøn, der følger med som en gave her til minden om det, som er sket her i dag. Og endelig tænder jeg for Simon. Vi skal nu synge en kort dåbssalme, den står ikke på tavlen, den er på 484, og så holder vi den anden gang. Thank you.
holder hun 93, hun er ude af sig 92 i længden. Og da du var over julen, der var hun på vej op i størrelse 86 tøj. Nu er hun ude af en størrelse.